Oh boy, hvor har jeg faktisk ikke rigtig glædet mig til det her overhovedet. Vi skal bygge draft i dag, og jeg har stadig ikke sådan, well, jeg ved godt, hvordan sådan kemi fungerer, men det er stadig super svært. Så ja, det skal nok blive sjovt. Vi kan se, mine damer og herrer, vi er inde på FIFA, selvfølgelig, we're back. Og vi skal spille den første draft, jeg nogensinde har spillet i hele FIFA 23. Igen den første draft med det nye, kemi-system, så det skal nok blive rigtig spændende. Lad os bare hoppe direkte ind i det. Low key, er det ikke den her 5-2-1-2, der sådan er den der virkelig gode formation, som alle bare bruger? Det tror jeg faktisk, det er. Problemet er bare, noget af det, der fucker mest med mig, det er de her positioner med, at du skal vildt have en spiller i den rigtige position. Du kan ikke bare have en offensiv midt, og så bruge ham på en center midt. Han skal være center midt, for du kan sådan, både for en for kemi. Så, well anyways, vi prøver det sgu. Den her formation, den skulle være goated, så lad os se, hvad den kan, som Kasper Drømme vil sige. Og det første valg, vi har, Ben Yedder, altså hvorfor, hvordan kan Ben Yedder år efter år få en inform sådan i den første måned i FIFA? Jeg fatter det ikke. Salah passer ikke ind overhovedet på holdet. Det vil du før, ja, måske en Robert Keane kunne faktisk også være spændende, men vil der, hvis, ja, ved du, jeg tror vi prøver at Ben Yedder her, bare fordi hans kort plejer bare altid at være OP as fuck. Så lad os bygge det op fra og ned. Ja, fire spillere senere, og det er sådan her holdet ser ud. Åh gud, det sejler virkelig. Jeg kunne måske have taget nogle bedre valg, men det er ikke fordi, altså jeg kunne tage nogle bedre valg i forhold til kemien, men det er ikke fordi, der er nogen spillere, der var sådan meget bedre end dem, jeg valgte her i hvert fald. Det ser håbløst ud indtil videre, det her. Der har ikke engang været noget i nærheden af at være godt. Spændende. Here we go, en Hakimi. Se, der er problemet igen det her med, han er ikke højre wingback, så vi kan literally, vi kan godt bruge ham, men han bidrager ikke med noget kemi. Åh, for fuck's sake. Dumfries måske kunne have et shout, fordi han er højre wingback. Ja, vi går sgu med Hakimi. Vi er nødt til det. Vi er simpelthen nødt til det. Han er bare den bedste højreback der. Og det er det, der igen er lidt irriterende ved den her, ja, hvad hedder det, formation, kan man sige, i sådan en game mode her, som draft, hvor du bare ikke rigtig kan gøre noget. Vi skal have en centerback her, og det er vel bare at gå med Nacho Fernandez, som den, ja, det er den, der har mest pace her, kan man sige. Ui, der var ham her. Ui, ham her hyper sig. Han ser faktisk okay. Han er faktisk lige sådan ud. Han er høj pace. Han har også en hunter på sig. For some reason. Ja, så hvis vi lige pludselig kommer op og har en 1v1 med ham her, så har han godt nok 39 skud plus hunter. Det er stadig fucking lort. Tomoe her dog. Tomoe. Det ser faktisk ret decent ud. Nu er det tjern, vi ikke tog Dumfries før, faktisk. Så har vi haft én kemi i hvert fald på de tre spillere fra Serie A. Måske vi kan få noget bedre ud på venstre vingbakken. Og det er stadigvæk bare virkelig, virkelig tragisk det her. Men ja, lad os fortsætte Bundesliga-temaet, I guess. Og på keep som den sidste spiller på startet var en, oh my days, hvad er det her? Hvad er det, jeg er vidne til lige nu? Jeg tænker, vi er nødt til at gå med en af dem fra, I guess, Premier League måske det bedste. En Begovic. Ja, vi gør det. Så har vi startet her. Ja, og igen, som vi kan se, på grund af for eksempel, at ham her, Roussillon, ikke bidrager til kemien, så får ham og Ben Yedder ikke en kemi, fordi selvom de begge to er franskmænd. Åh gud, det her system, det i draft, det bliver langt over i draft, kan jeg godt mærke. Oh my god, ja tak, here we fucking go. Endelig ude på bænken er der noget godt, men de passer selvfølgelig perfekt ind. Så ham tager vi, bum, bare vi lige en lille upgrade, bare en lille bitte smule upgrade på Begovic. Og en Spinazzola, ham er vi er jo nødt til at gå med ham right, på grund af først og fremmest selvfølgelig kemien. Ja, there we fucking go. Okay, nice. Så har vi også dem fra Serie A i hvert fald. Det begynder lige noget lidt bedre ud på kanten nu lige pludselig, eller hvad hedder det, ud på kemifronten. Og vi fortsætter, og det her, så falder vi, så frøg den sgu lidt ned igen her. Okay, bænken giver sig det mindste nogle forholdsvis bedre valgmuligheder, ser det ud til. Ham med Musiala kunne faktisk være ret decent. Vi kan bruge ham i hvert fald, men Milinkovic-Savic kunne teknisk set også bruge, så han er faktisk en virkelig god upgrade inde på den center midt der. Jeg føler næsten, det er det, vi er nødt til at gøre, fordi han bare er så meget bedre end for eksempel Eriksen, i hvert fald lige den rolle. Så håber vi stadig på, at vi kan få det lidt bedre. Altså, det er et kæmpe puslespil, jeg vil lægge det her, og når man så bliver tilbudt de der muligheder, Jesus, så bliver det i hvert fald ikke bedre. Oh my days, there we fucking go. Og så er det kun Kanter. Fuck off. Are you kidding me? Are you actually kidding me? Vi kunne have fået Neymar, vi kunne have fået Messi, vi kunne have fået Salah. Ingen af dem kan bruges, sådan teknisk set i hvert fald. Nej, hvor er det tragisk. Men vi er jo nødt til at tage Neymar, right? Vi er jo nødt til at tage ham. Vi er jo nødt til at tage the baller. Altså, Messi kunne måske også være et godt shout, men Neymar, det er bare 5-3 skills. Det er bare noget andet. Det er i hvert fald mellem de to, men jeg tænker, vi går med en Neymar Junior, så han bare ikke passer ind. Hvor er det frustrerende. Igen her. Okay, vi får tilbudt to heroes faktisk. En par pange først og fremmest. Gået rimelig decent campus på keeps. Vi har en rimelig god keeps af ham her. Ja, papang går ikke helt dårligt. Så nu tager ham, sætter ham op her. Giver det bedre kemi, det giver lidt bedre kemi. Okay, han får 3 kemi, og Ben Yedder får 2, så det er faktisk rimelig decent, men vi er stadigvæk så langt fra. Vi er literally sådan en tredjedel
so far, og ja, det bliver sgu nok ikke meget bedre. En Fred her kunne faktisk ikke være helt dum måske, og så alligevel, jeg kan ikke se, hvordan det skulle blive bedre nu, men det skal vi heller ikke bruge til noget som helst. Så I guess, vi tager Fred, sidste spiller ind på holdet, og han skal på magisk vis forsøge at give os sådan 40 mere kemi, og vi er bare ikke engang i nærheden. Anthony, han er vel en god spiller at skifte ind, men oh my days, det er all over the place, det her hold her. Og igen, fordi vi har spillere som Hakimi, der bare heller ikke kan få kemi, nu kommer jeg til at gå ud, what the hell. Så det bliver lidt et puslespil, men jeg kan da prøve at se, hvad jeg kan gøre ved det, I guess. Okay, så jeg har lige gjort en lille smule ved det. Det ligner vitterligt, at det her det er det absolut bedste, jeg kan gøre. Der er sikkert et eller andet, man kan. Jeg er selv nok enig i det til, at jeg overhovedet har lyst til at prøve at forsøge. Eller vent. Jeg ved ikke, hvorfor jeg havde bildt mig selv ind, at det var, at vi skulle bruge Spinazzola, fordi vi har allerede kemi for... Ja, Tomori får allerede kemi, I guess. Okay, så igen viser det bare, hvor lidt jeg fatter. Men ja, så siger du selvfølgelig ham her Ravmin. Gør det lige pludselig bedre, får vi 19 kemi. Nu ser det faktisk lige pludselig sådan, ser det okay ud, I guess. Vi kan se bænken her også. Igen, jeg ved ikke, om der er noget, som man kan gøre bedre her. Så jeg tror egentlig bare, at vi kører med det her. Vi har dog en rimelig stabil bænk, vi kan fyre Neymar ind. Vi kan skifte Nicolas Sarvis ind, I guess, hvis vi har lyst til det. Anthony har vi ligesom et hemmeligt våben også. Så det ser jo ikke sådan helt elendigt, right? Okay, nevermind, det ser fucking elendigt ud. Og hvis vi tilføjer ham her, Cooper, som by the way lige har signet en ny kontrakt med Nottingham Forest. Tillykke til ham. Vildt nok. Ikke noget, som man skal gøre i videoen, så jeg ikke kunne få fuck, jeg sagde det. Men anyways, hvis vi tager ham ind, kommer jeg på 23 kemi. Det ser faktisk okay ud all around. Vi kan se, at vi får i alt. Ja, det bliver sjovt, det her. 106 i vurdering. Let's go! Det kommer altså til at være sjovt til sådan jul, eller hvad hedder juli næste år. Det er bare sådan, vi laver en fucking 110 foot draft challenge, eller sådan noget, whatever det hedder til den tid. Det kommer til at blive mega mærkeligt at lytte til. Men altså, altid, når man kigger på det, altså, alle spillere får minimum én kemi, lige over Hakimi selvfølgelig. Og igen, det er det, der gør det her system så fucked up, at han ikke får noget som helst kemi, altså for fuck's sake. Men ellers, der er mange, der er på, ja, to, og der er tre, så er en af de sådan noget, så ja. Den her formation her, glæder til at prøve den, lad os da bare komme ind og få den prøvet af. Se, det er jo en lidt, det er jo lidt uheldigt. Det er jo en lidt uheldig start. Det vil jeg gerne indrømme. Oh my god. Min modstander legit pauser kampen. Eller jeg pauser kampen først for at lave udskiftninger. Siden jeg har pauset den 3 gange i streg nu. Eller er det kun 1 gang i streg? Well, han har i hvert fald pauset den om igen. Brother, hvad skal du bruge? Skal du lige være færdig med sådan at uploade porn på nettet eller sådan noget? For det er så helt fair nok, så... Respekt til det. God bold. Papang. Hvem har vi ind over? Vi har ikke nogen. Det er faktisk en skide god bold, det der. Papang her. Og tæt på at komme til afslutning, bliver rettet af lige i sidste øjeblik. En god bold. Come on. Ben Yedder udefra. Højre skøjten. Ben Yedder. No fucking chance. Jeg troede den gik ind. Oh my god. Jeg troede den var straight mod top corner, den der. Og så går den bare udenom. Det var meget antiklimatisk. Ja tak. Neymar Jr. Come on. Vis mig du. Der var simpelthen noget sejt. Fuck sake. Ej, det er så smukt. Det er smukt, Neymar Jr. Come on. Seriøst, vi kommer til chancer konstant. Men ja, han kommer bare en lige sidste øjeblik modstander hver gang. Ah, den var han da læst. Ah, den var så læst den der, så når han lige at få den prikket igennem igen alligevel. Det er godt spillet. Ja, fair play. Det er fandme godt spillet det der. Jeg har læst den hele vejen, men det går for stærkt. Og i det her spil her, der er, når du skal vende med en spiller, tager det fucking 100 år. Så ja, det er svært at følge med. Åh, goddammit, jeg tror også, vi må anerkende, vi går til pause, men 2-0, ja. Bagud 2-0, hvis vi lige kan få en sidste mulighed. Måske, så skal vi også have et løb. Det fik vi også. Dommeren synes, at vi skulle lige spille over et minut, og så skulle vi ikke spille over et minut alligevel. Det var også fair nok. Det kan jo ske. God damn, fuck. Det er et sløvt spil, det er. Det tager seriøst 100 år at gøre noget som helst. Det er voldsomt. Og jeg ved sgu ikke lige, hvad fanden jeg skal gøre, for at gøre det bedre. Men jeg ved ikke engang, hvor mange udskiftninger har man. Har man bare sådan uendelig, eller har man kun 3? Og du har faktisk flere. Du har i hvert fald flere end 3. Spørgsmålet er, man skulle... Det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg føler bare, at Neymar bliver spildt sygt meget på den... Ja, på den offensive midtplads der. Men altså, jeg ved ikke, hvad fanden skal gøre i stedet for. Så jeg guess, vi kan prøve at gøre det sådan der i stedet for. Oh my days. Der er en tab at gøre det til 3-0 med powershot udefra os. Det havde næsten været for meget det gode. Sådan der. Der er mulighed her. Hakimi. Skal bare flækkes ind over den der. Den ligger så godt til Ben Yedder. Og igen, vi får afslutning af stedet, men den bliver simpelthen blokeret. Oh my god, han dømmer, eller hun, undskyld, hun, der er kvindelige dommer, vi er inkluderende. Det kan også være dem, de, hvad end tredje køn. Faktum er, dommeren dømte straffespark, for hvad jeg synes var en ren takling, men oh well. Mohamed Salah løber til bolden, og men de han snupper den, han piller den simpelthen, what a fucking save. Og jeg havde været, jeg er meget hype, så kommer jeg i tanke om, vi er bagud 2-0 stadigvæk, så det er faktisk fucking ligegyldigt.
Åh, det er godt spillet. Jeg havde egentlig læst den, men de kommer godt ud. Returen her. Fuck sake. Jeg kan ikke komme af med bolden overhovedet. Åh, 4-0. Åh, oh, gud. Det sejler totalt der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg spiller min tid på det lort her. Oj. Skal vi lige have en basse? Det skal vi da. Sidste mål vinder. Er det ikke det, man spiller? I draft? Nej. Det er det ikke. Fuck. Oh, dommeren for dig. Woo! 4-1. Vi tabte 4-1. Yay! Og jeg... tænker du, Crash, hvorfor jubler du over, at du lige har tabt? Well, jeg jubler over, at vi ikke spiller det fucking lortespil her mere. Jesus fucking Christ. Det er nemt at sidde og sige, fordi man har tabt, selvfølgelig er sådan lidt, og man er dårlig taber. Jeg er en fucking dårlig taber, indrømmet. Men oh my god, det her det er seriøst noget af det værste omgang lort, nogen har spillet. Det går så langsomt. Det går så langsomt. Jeg siger ikke, at jeg bare havde smadret alt og alle. Jeg ved godt, jeg havde ikke blevet til FIFA, men oj, det er seriøst, det er decideret håbløst at sidde og spille. Så det skal jo nok blive et rigtig sjovt FIFA-år. Right? Ja. Og med det sagt, mine damer og herrer, så var det for den her video her. Første draft i år, og jeg lige følte til at sige sidste draft. Men ja, det er vist, hvor det er. Det her, det var selvfølgelig også noget, jeg rent faktisk prøver at gøre noget ud af det. Fremadrettet vil det nok blive nogle mere lidt whatever challenges, eller hvor jeg bygger eller andet, der kunne være sjovt. Fordi det er lidt sjovere, end trods alt sidde og skulle, you know, sidde og spille en kamp, hvor det går fucking langsomt. Det er det, hvor det er. Men i hvert fald, jeg håber, at I nyder sig med trods alt. Og ja, andet ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I smed alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.